Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Kangaroos. Her er vi fat i en helt klassisk sneakers lavet i sort med hvide såler og lige lidt grå detaljer på. Der er snører i her, så man kan stramme til ved smal fod og udvide ved bred fod. Indvendig aftagelig indlægssål, og så har den de her meget lette, bløde og stødabsorberende såler under bunden. Husk lige, at skoen er lille i størrelsen. Har lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.